Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag ved jeg ikke, hvad jeg skal. Jeg skal lige prøve at gå her. Han var egentlig sgu. Lige prøve at gå videre. Se hvad jeg skal. Nu er jeg bare det kan de gøre. Det er ikke lige helt med traktor. At vi er ude af havet. Vi er ude at pløje et nyt stykke. Jeg ved ikke om I har set det. Jeg tror ikke jeg har lagt det op, men det er måske lidt. Jeg tror ikke. Altså det derude. Så det var lige se om vi kan. Så går jeg lige herude. Så er jeg kommet op. Det tog lidt tid for mig, men så jeg tog lidt sekund. Jo. Det her har jeg vist. Det er vist havs igen. Havsland. Ja, der er sådan et opslag med det. Og man skulle besøge et hus, det kunne jeg så ikke alligevel. Fordi jeg måtte ikke. Så jeg kan lige se, om jeg kan finde det. Det er derude. Jeg skal vist lade mig skråle herinde. Ret højt. Derude. Men det kunne jeg så ikke besøge alligevel. Ja. Det gik nu på at lade live. Jeg har prøvet før. Og et eller andet. Fordi der kunne ingen lave mig. Det gjorde mig ikke. Jeg kunne ikke forstå. Shit, der blæser. Men måske så kan jeg godt få gang i traktoren. Måske. Jeg ved ikke lidt. Jeg lige prøve at gå ned i hulen. Så det skal lige prøve. Så bare ned der. Det var sådan en gammel mountainbike-stil. Men så fik jeg så ny cykel, og der var ikke støddæmper i. Så det. Og så har jeg kørt på den lille ATV her. Og så fik nye, så kunne jeg ikke mere. Ja. Se, jeg kan finde hulen. Jeg tror det godt. Ja, sådan nogenlunde på vej derhen. Lige derovre. Jeg ved ikke, om man kan se det på kamera. Jeg tror ikke. Ja. Lige der. Derovre. Ja. Så er jeg på vej herover, så er jeg hulen, så tror jeg måske også snart, at jeg skal lægge noget farming op på min kanal snart. Fordi jeg filmede i går. Så tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg detalje. Lige der. Så måske laver jeg en video. Ej, ad. Der er muk i. Ej, det. Ah. Der var hammer. Her er det. Prøv at fælde træ. Det ser min økse er skarp nok. For sat. Så fast. Sådan. Så er lige det.
på den her. Ja, så finder jeg lige et træ. Så fandt jeg et træ. Og der har vi så begyndt at hakke det. Så jeg tror, at der var en timelapse, da jeg fælder den. Det er sådan ret stort. Ja, lidt. Jeg ved ikke, om I kan se det. Nå. Nu tror jeg også snart, det vælter. Lige hak lidt mere. Prøv at se, hvad jeg kan skubbe det. Shit. Hold da op. Men så vælter det. Ja. Jeg skal bare slæbe det hjem på en eller anden måde. Jeg vil lige se, om jeg kan løfte det. Nu vælter min telefon. Så slæber det hjem. Det kan jeg godt. Som jeg kan hjem. Det er jo pisse hårdt. Hvor sagde den? Jeg tager min telefon lidt tit. Lige nu taber den tit. Jeg plejer normalt ikke at tabe den så tit. Men så slæber jeg lige det hjem. Det tror jeg godt. Ja. Det er jeg sikker. Der var mega langt. Ja, det gør jeg så. Det tror jeg sgu ikke, jeg kan. Hold op. Det er tungt, det der. Sådan der. Ja. Det kan jeg så ikke. Jeg prøver lige at sætte den her sammen. Nå. Så må jeg prøve den anden gang. Jeg tror, at jeg tager øvelsen med. Ned til hulen igen. Jeg ved sgu ikke, om jeg skal falde lidt tæt, for jeg... Ej, det ved jeg nu ikke. Der er sådan en brændebunke her. Ej. Der er den. En knogle. Noget mere der. Okay. Det er ryg. Plade på, det hedder. Hvad fanden det hedder? Skulderbladen, det er det. Så skulderbladen lå der på siden af. Og sådan en anden knogle. Jeg så først, det ved jeg ikke, hvor helt det var. Det. Jeg håber, jeg synes sammen den her ude. Det. Eller, hvad fanden hedder det nu? Jeg skal lave flere af. Det er bare fedt at træer sådan noget. Så jeg ved sgu ikke det helt lige. Jeg gider at se. Eller, nogle af jer. Ikke alle. Nok om det. Ja. Okay. Så går jeg lige herop. Der er mange påskeliljer. Der er kun én af dem, der er blomstret. Og 2 der.
Ja. Og træk 4. Og 4 med blomster. Og så er der så masser deroppe. Deroppe ved rabatten. Nå. Item 6. Og 5. Sådan er det. Og det sender jeg fra. Udenom det her, uden at få søvn og foden. Der er sådan nye over det. Ja. Jeg vidste altid med lige.